Hej alle sammen, velkommen tilbage til Pontus Plus Plus, hvor jeg i dag tænker, at vi skal ned og mine, fordi jeg er ret langt bagud med diamanter og med jern og med lapis og generelt med alt, fordi jeg har haft bygget så meget. Og apropos at bygge, så har jeg faktisk bygget lidt mere siden sidst, fordi som I kan se her, så er det her, det er den bygning, vi begyndte at bygge på i sidste episode. Og nu er jeg simpelthen lavet den færdigt. Jeg har sat en farm hele vejen rundt om. Jeg har sat nogle af de her høballer. Så har jeg lavet en bro op og en bro ned herover. Og så har jeg faktisk også bygget den netherportal, vi kan se herfra. Fordi den, der var der i forvejen, det var bare sådan en standard lille firkant. Og jeg så tænkte, at vi kan lige så godt gøre den lidt flot, ligesom vi havde i den første episode, eller den første sæson af Pontus Plus Plus. Og så kan jeg se, at Beduna har været i gang her ved siden af. Og jeg tror, det er sådan en fælles selv bambusfarm. Det snakkede hun i hvert fald om, at hun ville lave. Og det kan I garanteret gå ind og se på hendes kanal, hvis I vil se det. Men vi skal ned og mine i dag, fordi nu er jeg træt af at være bagud. De eneste diamanter, jeg har fundet, jeg har selvfølgelig minet uden at filme det, men de eneste diamanter, jeg har fundet, det er altså dem, som jeg fandt sammen med Beduna. Og dem fandt vi ikke engang altså sådan i jorden. Jeg fandt dem i en kiste, så det har været sådan lidt snyd. Men vi tager lige et skjold med, så tager vi noget mælk med, fordi vi kunne finde cave spiders. Jeg har faktisk fundet en sådan cave spider spawner, og jeg har gjort, så den er lyst op, men jeg ved ikke, om den er lyst nok op, så jeg ved ikke, om der kommer flere. Så er vi her i minen, og det er sådan, at jeg faktisk bor lige der, og så er jeg gravet sådan en lille, eller det vil sige, der var faktisk et stort hul, og så er jeg dækket det til, så nu har vi bare et lille hul. Og minen går sådan den vej, og den går denne her vej, og jeg har udforsket det, der sådan har været her af alt, så jeg har været hele vejen den ned. Og der er ikke noget som helst. Men så har jeg gravet her. Og lige da jeg skulle til at sige, nu gider jeg ikke grave mere, jeg finder et andet sted at grave, så støtter jeg på det her. Og det er jo lidt spændende. Jeg har prøvet at være den der vej. I kan se, der er ikke lyst så meget op, så det er ikke gået så godt. Der er også noget dernede. Jeg blev faktisk sprunget i luften her. Jeg kan se, der er noget kul. Men jeg blev sprunget i luften her, fordi der var to creepers hernede, og det havde jeg ikke lige været opmærksom på. Jeg har ikke været den her vej. Okay. Hvor kom du fra? Okay. Hej venner. Det var ikke helt, ja, skyd hinanden. Ja, se, den ene han er sur der, og nu skyder han sig selv. Yes, og så dig. Kom her. Kan du også skyde dig selv, eller vi kan også bare angribe dig. Ui, au. Sådan. Nemt, eller. Men hvor kom I fra? I kom derop fra. Okay, vi må nok heller lige lyse lidt op. Vi tager lige alt det her. Den der vej har jeg tydeligvis været. Og så har jeg vist også været den her vej, ser det ud som om. Men jeg havde bare ikke lyst op herind, og jeg havde heller ikke været derop. Lad os lige flytte det her, så jeg ikke bliver forvirret over min inventory. Jeg tror bare, vi beholder det her oppe, og så spiser vi lige lidt bær her. Så jeg synes selv, at selvom jeg faktisk har udforsket ret meget af den her mine, så er der stadig rigtig meget, jeg ikke har udforsket. Der er f.eks. mørkt dernede, men lad os lige tage det her kul. Måske skulle jeg have taget selve min sticks med, fordi dem tog jeg ikke med, dem lagde jeg tilbage, og det vil sige, at jeg kan ikke lave flere torches end de 37, jeg har, så jeg håber det nok, og ellers så må vi jo gå tilbage, kan man sige, der er noget her, hallo, her har jeg været, hvorfor har jeg ikke taget det her, der er mørkt her, der er en zombie, der er to zombier, au, der er fire zombier, gå væk med jer, gå lige, der er fem zombier. Ej, nu har jeg så fået den ene, så det vil sige, der er fire igen. Men kan I lige holde lige op, ikke? Hvor mange har I lyst til? Au! Nu er der en til. Er der en zombiespawner, eller der? Nu er der i hvert fald også politi udenfor. Hold så op. Kom her. Sådan. Okay, jeg kan se, at der var noget jern og sådan noget dernede, men jeg må hellere lige sørge for, at der er lyst op, så de ikke spawner steder, jeg har været, for det er lidt irriterende. Jeg er faktisk lidt irriteret. Hvis nu vi sætter den der, så giv mig lige mit XP. Okay. Det der rotten fresh. Rotten flesh kan vi også sætte der. Okay, hallo? Jeg kan se, der er en masse jern, men jeg kan godt lide ligesom at lyse op, inden jeg begynder at mine. Bare så der ikke kommer nogen sådan overraskelser. Men så tager vi lige alt det her jern her, fordi der er en del, og det kan vi godt lide. Vores mål er jo selvfølgelig at finde diamanter. Det er det altid. Men vi vil gerne have alt
hvad vi overhovedet kan få, som har bare lidt værdi for os. Og lige nu er jern noget af det bedste, vi har. Jeg ved ikke, skal vi gå den vej, eller skal vi gå videre den her vej? Jeg ved ikke, vi kunne måske blokke lidt af for vandet. Sådan der. Og så kan vi lige sætte. Fordi så er det lidt nemmere at gå. Okay, der er ikke noget her. Er der noget den her vej? Hallo? Jeg er altid sådan bange for, at lige pludselig kommer en creeper eller et eller andet. Der er i hvert fald kul. Okay. Og se, når man snakker om solen, altså, så... Ej, nej. Kaster med den. Kom her, creeper. Kom herned, hvor jeg kan gå lige. Hey. Kom. Jeg fik ikke lige slået dig. Vi går lidt heroppe af. Hej. Jeg er virkelig dårlig til det med creeper. Og der er en zombie der igen. Okay, dø nu. Du skal have en til. Okay, du sprang i luften. Men det var heldigvis langt væk. Så det er okay. Jeg kunne ikke rigtig lige finde ud af... Nej, jern! Jeg kunne ikke finde ud af at komme op derfra, men... Vi tager lige det her jern. Nu skal jeg... Der er ikke kommet monstre alt muligt, mens jeg vil lave det her. Vi skal også lige sørge for, at vi har en vej op. Fordi den ødelagde han jo ligesom. Sådan, fin vej. Jamen, og så går vi vel bare hele vejen tilbage igen. Vi tager lige vores svær frem. Den her gang uden at kaste. Og måske jeg hellere skulle have dem her frem. Okay, så jeg tror nogenlunde, jeg har taget alt det, der er at tage... Jeg skulle til at sige alt det, der var at tage der, men det har jeg tydeligvis ikke. Det var hernede. Okay, så derop, der gik jeg lige før, hvor jeg sagde, at jeg var... var tæt på at dø hernede. Og nu kan jeg se, hvorfor der er folk med svær og alt muligt. Au. Nej. Jeg har ikke særlig meget liv. Kan du gå din vej? Gå. Dø. Det er garanteret mit svær, du har, faktisk. Fordi jeg har død her før. Og så gav du det ikke engang tilbage. Måske jeg lige skulle spise nogle bær og få noget liv. Det tænker jeg kunne være en god idé. Kan jeg lige gå jeres vej? I det mindste, hvis jeg dør her, så ved jeg, hvor jeg er. Og så kan vi tage nogle sticks med herned. Au. Fordi jeg har ikke, jeg har en torch tilbage. Jeg har en tilbage, venner. Det er altså ikke... Ikke lige voldsomt meget. Okay, og der er veje den vej, der er ikke noget den vej. Okay, men er der noget hernede af? Andet end vand? Der kunne godt være noget hernede af. Så jeg tror, jeg går op og henter nogle sticks til at lave torches, fordi så kan vi også gå den vej. Og jeg ved heldigvis, hvor jeg er, fordi jeg bor sådan lige... Kan jeg lige skifte her? Sådan. Jeg bor sådan lige heroppe af. Så hvis jeg går op her... kul, det tager jeg lige med på vejen. Og så går jeg op og henter sticks, og så kommer jeg tilbage. Så er vi her igen, og da jeg fjernede det kul, der var lige her, der åbnede det faktisk op til endnu en del af en mine, eller sådan en forladt mine. Og det er jo helt vildt, så stor den her er. Jeg synes selv, at jeg er ret heldig, at jeg er havnet her, kan man sige, at der er så meget, men samtidig så er jeg også lidt bange for, at jeg på et eller andet tidspunkt simpelthen ikke kan finde hjem. Det går også nedad her. Det ligner, der er nogen, der er gravet her. Det ligner sådan den måde, jeg graver på med et træ og sådan gør, at det alligevel bliver lidt stort og pænt. Og jeg er så bange for... Okay, der er noget den vej. Jeg er altid så bange for at gå her, fordi lige pludselig så kan jeg støde på en eller anden. Okay, jeg tror umiddelbart ikke, der er noget lige her. Så skulle det være, hvis vi gør sådan her, og der er noget op. Nej. Okay, der er ikke noget den her vej. Alright, så lad os prøve at se. Det her, det var sådan en lidt kedelig del af min hov. Vi kan lige tage det der kul der. Alright, men nu er det simpelthen tid til at undersøge her, hvor der var de... to zombier, så lad os lige lyse op her først, og så kan vi lige sætte noget sten der, så vi måske faktisk kan komme forbi og se, hvad der gemmer sig hernede. Hallo? Okay, så det åbner op til et kæmpe område igen med noget jern, og det ser ud som om, det er det, at der er lidt jern her. Okay, den tager vi lige. Haps. Okay, det var et stykke, men lad os prøve at gå herned. Hallo? Der var noget der. Nej, du forskrækkede mig. Okay, skyd zombien. Eller lad være. Okay, kan også lad være. Okay, hvis vi lige går herhen, hvor den ikke kan... Au. Hallo. Au. Okay, lad os lige spise lidt. Jeg har også taget nogle flere bær med, fordi 12, det er ikke så voldsomt mange. Sådan er. Hvor er du henne? Der er du. Hey. Skyd dig selv. Au. Kom så. Ram dig selv. Sådan. Hahaha. Gør det igen. Hvor kom du fra? Det var jeg overhovedet ikke lige forberedt på. Og nu er der to skeletter også. Amen, altså. Og der er tre skeletter, kan jeg se. Jeg tror måske ikke, at det er her, vi skal ned endnu. Hvis jeg nu lige gør sådan der.
så ved vi, at den her vej vil vi gerne. Vi sætter sådan tre. Der vil vi gerne på et andet tidspunkt. Det følte jeg mig ikke lige klar til. Det gjorde jeg simpelthen ikke. Men så lad os se, hvad der er nedad her. Og så kan vi sige, at hvis ikke der er noget her, så prøver vi at tage os sammen til at gå det andet sted. Okay, det ser så overhovedet ikke ud, som om der var noget her. Okay, jamen så må vi jo prøve at tage os sammen til at gå ned til de der mange, mange skeletter. Hallo? Hvor er I? Guys? Okay, der står en der. Jeg har brug for en bue til det her. Okay, hvis vi nu går den her vej. Ej, se nu har jeg ikke... Vi kan lige sætte den der. Au, au, au. Okay, hej. Så længe det bare er én, skulle jeg til at sige. Kom der ikke en til? Au, sådan. Okay, vi fik en af dem. Vi fik en af dem. Det var fordi, jeg ville have min torches hernede, jo. Ikke? Så jeg kunne lyse op. Men okay, vi prøver at gå den her vej lidt. Bare for at få lyst op. Så hvis ikke der er noget her, så kommer der heller ikke nogen. Der er noget jern. Der er i hvert fald stort her. Lava. Nej, her vil vi ikke ned. To skeletter og... Nej, der vil vi altså ikke ned. Det virker lidt farligt. Nej. Nej, det er godt, jeg har noget mælk med. Dø, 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 dø. Sådan, okay, mælk, mælk, mælk. Ej, hallo, mælk. Hvordan? Skynd dig, skynd dig, skynd dig, skynd dig, skynd dig. Det var virkelig, virkelig tæt på. Vi skal lige have noget liv her. Okay, så tror jeg, at vi er klar igen. Se, der er en zombie deroppe. Dem er jeg sjov nok ikke så bange for, der er flere. Jeg kiggede ikke på dig. Jeg kiggede ikke på dig. Jeg kan virkelig ikke lide det her. Hallo? Er det en... Okay, enten er der rigtig meget spindelvæv, og det er en spawner, eller også så er der bare lige sådan to lige ved, og jeg ikke kan se mere. Det er sådan enten eller. Og jeg har altså kun én mælk med. Det er altså ikke så godt, det her. Jeg kan ikke lide det. Hvis vi går herned og lyser op hernede. Altså, jo mere vi lyser op, jo færre steder kan der komme fra, ikke? Og se, så er der lige hul ned her. Og jern, og jeg ved ikke hvad. Hvor den der zombie hen? Gav den op? Jeg håber, den gav op, fordi så kan vi lige tage det her. Jeg kan høre en anden zombie til gengæld. Og jeg kan se en creeper. Yes, yes. Jeg tror, hvis vi tager det her, så falder den ned. Nej, det gjorde det ikke. Hallo? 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 Nej, okay. Jeg er lidt bange. Ej, se, den ene faldt ned, og den der falder også ned. Nej, det gjorde den ikke. Okay, hey. Ej, bare ignorer mig. Jeg har slet ikke. Ej, jeg er sådan en kylling, når det kommer til det her. Er der nogen? Nej, godt. Man bliver nødt til at være på vagt, jo. Man kan ikke bare stå og med ryggen til at mine, og så ikke tro, der på ingen måde kommer nogen. Jeg kan altså høre edderkopper, og jeg tror... Hvor var det, jeg så det henne? Var det her, jeg stod og kiggede op? Ja, var det ikke? Var det ikke? Det var lige der, jeg stod og kiggede. Vi bliver nødt til at finde ud af, om der er en spawner deroppe. Og hvis der er, så dør vi. Og sådan er det. Hvordan kommer vi derop? Hvad er den nemmeste vej? Jeg tænkte at lave sådan en staircase op. Men... I don't know. Hallo? Det er en spawner! Venner, det er en spawn! Tænk. Nej, de kommer. Jeg kunne se en edderkop. Jeg kunne se en edderkop, venner. Jeg er lidt bange. Okay. Jeg er lidt bange. Jeg har allerede besejret en spawn, det vil sige, at jeg har lyst den op. Men vi tager lige den her mælk frem. Jeg tror, jeg skal op og hente mere mælk, før jeg kan klare en til. Hvis vi løber lidt den her vej. Ikke? Lyser op hernede. Løber lidt den her vej. Venner. Er der lyst nok op? Det er der ikke. Det ved jeg, der ikke er. Gå væk. Gå jeres vej. Hvor meget skal der lyses op? Edderkop! Okay. Du gemmer dig, ha? Tag dø, dø, dø. Okay. Uden at blive ramt af den skiftige, dumme tænder. Der er en creeper. Du skal ikke ødelægge min spawn. Der er en til. Der er en til edderkop derhen. Sammen med creeperen. Det er altså ikke helt færdigt her, synes jeg. Overhovedet ikke, men... Er der to creeper? Nej, jeg tror bare, den rykkede sig.
Okay, hej Creeper, kom her. Kom. Og så den edderkopper derop. Kom, hallo. Okay, dig først. Fair nok, dig først. Ja, ja. Jeg kan ikke komme længere tilbage, jeg er forgiftet. Drik noget mælk. Okay, godt. Godt. Spiser vi lige nogle bær her. Okay, hvis vi bliver forhekset nu, skal jeg til at sige, så dør vi. Fordi jeg har ikke mere mælk, venner. Jeg har ikke mere mælk. Men jeg tror, at han spawnede før. For jeg tror, at der er nok... Okay, der er godt i vej. Okay, du sprang i luften. Fair nok. Ødelagde du min spawner, eller ødelagde du bare alle mine torches? Ingen af delene. Okay, dejligt. Dejligt. Okay. Jeg er lidt bange. Jeg kan se ham der. Han skal altså... Så I lige alle de øjne der? Åh nej. Vi bliver nødt til at gå den her vej. Og ned. Jeg skal have noget mere mælk, før jeg går herhen igen. Okay, jeg har skrevet koordinaterne i chatten, så jeg håber, jeg kan finde den bagefter på et eller andet tidspunkt. Men jeg skal i hvert fald ikke være her lige nu. Det går ikke. Jeg bliver nødt til... Jeg tror, jeg har fået nok for i dag af det her. Vi bliver nødt til at gå ned og bare strip mine efter nogle diamanter, fordi at nu har jeg fået nok af den her store cave, og jeg kan ikke finde rundt, og jeg aner ikke, hvor jeg er, og jeg ved ikke, hvordan jeg kommer hjem, og det hele er bare forfærdeligt. Altså, jeg har sådan absolut ingen idé om, hvordan jeg kommer hjem af. Så vi prøver lige at se, jeg har sat en crafting table her på et eller andet tidspunkt, men vi prøver lige at se, om jeg ikke kan finde ud af, hvor jeg er, og så derefter kan vi strip mine ned og prøve at se, om vi kan finde nogle diamanter. Okay, venner, så er vi ved lag 11, og Kovatas er lige blevet sprængt i luften af en creeper. Det er selvfølgelig også uheldigt. Men jeg tænker, lad os bare prøve at grave denne her vej i et par blocks og se, hvad der sker. Vi støder i hvert fald på noget kul nu, så det kan vi jo lige tage, for vi løber snart tør for torches. Og så kan man jo sige, så har vi jo noget kul at lave det af, og der er gravel her, så det var jo godt, at vi lavede en skovl. Og det vil sige, at vi skal altså også passe på, at der ikke falder gravel ned på os. Er det gravel? Nej, okay, godt. Sådan der. Og så graver vi videre hen, indtil vi finder et eller andet spændende. Og jeg hader at grave i gravel. Kan vi ikke lade være med det? Lad os tage en anden vej. Vi graver den her vej i stedet. Oh, venner! Hvor er jeg glad for, at vi gravede den her vej. Oh, okay, hvor mange får vi? 1, 2, 3, 4... 5, 6, 7, 8 styks. Jeg tror faktisk, det er det højeste, man kan få i sådan en lille klasse af diamanter. Der tror jeg faktisk, at der er 8 af det højeste. Og oh my god, jeg er glad. Jeg er så glad. Yay! Lad os grave videre den her vej. Jeg tror, at det var en ret god vej. Okay, venner. Jeg kan høre lava sådan forholdsvis højt. Jeg tror, det er sådan lige om bag væggen her et eller andet sted. Og min pickaxe er ved at løbe tør for, ja, for at kunne virke. Så jeg tror, at vi bliver nødt til at sige, at vi er tilfredse med de 8 diamanter, vi har fået. Og så slut episoden her, fordi jeg tror, at jeg er ved at havne sådan ude et sted, hvor jeg er bange for, at jeg lige pludselig ikke kan komme tilbage. Se nu der. Der var lava lige der. Så er vi simpelthen kommet op tilbage i sikkerhed. Og fordi jeg kom op, imens det var nat, så har min dumme papegøje lært alle monsterlydene. Så nu kommer han til at sidde derinde og lyde som en zombie og som en creeper. Og altså, jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre ved dig. Du er simpelthen så irriterende. Jeg har overvejet lidt at give ham en plads op i tårnet eller et eller andet, hvor han kan få lov at være. Men det... Prøv at høre, hvor irriterende han er. Men det bliver i hvert fald det for dagens episode. Jeg håber virkelig, I kunne lide, hvad I så. Hvis kun så smager gerne at smide videoen et like, fordi så bliver jeg mega glad. Husk også smager gerne at abonnere på min kanal, hvis I ikke allerede har gjort det, og godt kunne tænke jer at se mine fremtidige videoer. Der er links til det lige ned i beskrivelsesboksen. Så håber jeg virkelig, at vi ses i min næste episode. Ha' det rigtig godt indtil da. Hej hej.